Jeg hedder Christoffer Sørensen, og jeg har været køkkenchef her på studiet i små 2 år. Jamen, studiet det er en nynordisk restaurant, der lige er åbnet i Carlsbergbyen. Vi havde før til huse i Havnegade, i den gamle toldbodsbygning. Man kan sige, oplevelsen, når man træder ind ad døren her, det er, at man lige fra start af bliver mødt af nogle rigtig passionerede mennesker. Et meget lille, sammentømret team, som går rigtig meget op i at bidrage deres allerbedste hver eneste dag. Det, man kommer til at opleve på tallerkenen og ved bordet, det er typisk en 6 små appetizer til at starte med, og så en 7 retter og 5 petit fours. Jeg vil sige, at uden tvivl så har jeg en stor kærlighed allerede nu til Carl Jacobsens Have, som ligger lige heroppe. Jeg synes, det er et af de smukkeste steder, der er i hele København. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi kommer de lidt varmere sæsoner i møde, hvor vi kan have gæster udenfor, og vi kan have vores gæster til at bruge haven, eller se haven, og vi selv kan få glæde af den. Vi er selvfølgelig i forhold til vores indretning her i restauranten, så har vi jo elementerne og farverne med fra Carlsbergbyen, og så vi har blandt andet fået en fantastisk kunstner, der hedder Frederik Hesseldal, til at lave det kunstværk, der er på væggen, som gerne skulle illustrere op og dreje tankerne hen på kilden for Karls Kilde, som ligger lige herude på den anden side. Man skal helst kunne føle sig afslappet, og man skal ikke være bange for at sætte gaflen forkert eller et eller andet. Man skal helst kunne føle sig godt tilpas, lige fra man kommer ind ad døren. Så det skal ikke være så højtideligt og så stift. Vi skal jo helst være en restaurant, som både lokalområdet har lyst til at komme på, men også en stolthed for hele bydelen, som det jo bliver, og det bliver jo en af de smukkeste bydele i hele København, efter min mening.